Okay. Jamen, jeg hedder Anne, og jeg er musiker på det her Sound Symphony her. Og jeg har brugt en del af min tid nu på at rejse rundt i det her område, fordi ligesom Gert fortalte om vandrehistorierne, så vandrer musikken også op og ned langs fra kysten, og mennesker og mennesker imellem. Det er jeg ude og kigge lidt på og finde ud af, hvad jeg kan gøre med. Og så med alle de gode lyde, der er rundt omkring, og sætte dem ind sammen med musikken for eksempel. Og, så det har jeg tænkt mig at fortsætte med. Lige om lidt, så rejser jeg en tur ned langs med Vadehavet helt ned til Holland, og så ser jeg, hvordan tingene hænger sammen fra Lommertuk til Holland.